Hvis I andre hører efter, så gennemgår jeg lige forsøget her, som vi skal lave. Vi skal til at ekstrahere DNA. Okay, prøv lige. Så der skal vi have DNA'en ud af. Først så findeler vi løget. Det er tv-køkken. Jeg kan ikke... Det kan du godt glemme, det der. TV-køkken. Det er fandme i orden, det der Sony. Det har han gjort før. Det er sådan en tv-køkken. Nej. Det betyder du ikke ser tv. Jeg spiser kun kød. Så er løget findelt, så kan vi nemmere komme ind til de enkelte celler. Så vil vi lige putte løget op i et bagglas. Men jeg har snydt. Kan bare... Der skal vi have noget sæbevand i. 10 ml almindelig vaskesæbe til, så den har opløst cellemembraner. Fedtdelen af dem. Så har vi målt lige op i et bagglas. Bang! Og snavset. 10 ml. 10 ml. Jeg kan ikke forstå, hvorfor er det så zoomet? 100 ml vand. Jeg er også tørst. Og så lige for at sikre sig, at sæben kommer ud, så starter vi lige med at hælde den i. Det var et smart tv-køkken-træk. Den ikke lige kommet i, der vil lige stille efter. Det er smart. Se med over det der Sony. Så tager vi til at sætte salten. Rør det hele godt sammen. Skal i ovnen 220 grader, 5 minutter. Så skal vi stå 15 minutter ved 60 grader. Så har vi så snydt det. Så efter det stod 15 minutter ved 60 grader, så skal det lige blindes 5 sekunder. For at sikre, at vi får, hvad det hedder, cellerne helt ødelagt. Yes. Og der har du ikke snydt. Der er jo ikke noget bedre end at starte sin dag med en løgsmule. Sådan skal det være. Sæbe og løg. Det lugter faktisk egentlig ganske overraskende godt. Du tør ikke at spise det, Tony. Du tør ikke. Lugter løg. Det lugter faktisk meget godt. Mit billede 2 gange. Det er ligesom når du står nede på banegården bagved. Så mens vi blender, har du sådan en lys for. Er det vigtigt, man skal pulsere? Det er godt, det skummer. 5 sekunder. Den smager. Så skal vi have, hvad det hedder, isoleret vores væske. Der tager vi, eller hvad nu har vores løgekstrakt. Nu kan vi tage DNA'en ud af det. Det gør vi gennem lidt kaffefilter. Vi skal have alle andre plantedele væk. Så der tager vi samler 2 kaffefiltre. Laver en trakt, så vi kan få alt det planterester, som ikke skal med, væk. Så får vi 2 i. Ekstra. For at sikre, at det er stærkt nok. Ellers kan det nogle gange ske, at det hvad det hedder, gør hul på det. Så skal vi starte forfra. Ja, noget af et filter der. Den spytter lige sådan noget ud i gangen. Det er godt grønne. Ja, stærkt. siger jeg Der kunne vi også godt have snydt. Ja, det synes jeg faktisk godt, det kunne. Grønne, han har ham den irriterende. TV. Sagde du godt, at jeg skulle være det? Jo. Jo, det gør der. Det er Bare lidt fuck at se. alle andre op. Har du nogle spændende livshistorier at fortælle? Det er kæft. Jeg tænker bare, at det gør det sværere for jer at lave en pæn video bagefter, fordi at, der er temmelig meget støj. Så vi Ja, det klipper vi ud. Det er mute, fint. Alt noget, Bare den der brødende ris på igennem det hele. Bare sådan lige 200 gram løg. så er der stillet. Den står lige at få lov at trække løg, så der er en, der henter den, og så lige smæk. Det var ikke mig. Det er sødt. Nu ser du zoom der. Så mod vi.
Det vil sige... Den hælder vi op i et bægerglas, eller hvad man hedder, et reagensglas. Det kunne godt have været renere. Og lige gøre det igen. Er det så en 5 milli? Cirka, er det var? Jeg så bare en positiv løs. For mange det er helt nøjagtigt, er ikke så vigtigt. Så har vi en løgshot her. Det tilsætter vi så, hvad det hedder, vores sprit. Og så skulle der, det her det skulle helst være, hvad nu det hedder, receptvand, og hvad nu hedder, de opløselige dele af løg. Fordi vi ligesom har taget de uopløselige dele væk. Og det er blandt de opløselige dele, der skulle vi helst have vores DNA. Nu prøver vi så at se, om vi kan få den over i en... Lige børn i hvert fald. Det er lige børnesikret nok til mig, den her, over i spritfasen. Det gør vi meget forsigtigt at hælde spritten ned langs kanten af, hvad det hedder, reagensglasset. Så vil vi gerne få sådan en tofast system. Det har vi fået her. Hvis man så kigger meget tæt på, så kan man se, at der ligesom er sådan noget boblesnask i toppen af, hvor faserne deler sig. Det er DNA'en, der har trukket sig op. Boblerne er fanget i DNA'en. Og så kan man reelt fiske DNA'en op nu, og så give sig til at prøve at undersøge den videre. Men så simpelt er det i virkeligheden at isolere DNA. Så det tager 10 minutter. Nej, det var... Så, Så er det værd, du. yes! Det er det, I vil have brugt en hel time på. Hej. Han tror, han er så sej. Er vi færdige? Yes! Og det var så slut på biologiforsøg. Det var så også bare lige halvdelen af hukommelsen på min iPad, der tog der. Og den